Velkommen til videopodcasten for dig, der gerne vil være mentalt stærkere. Mit navn er Bjarne Nielsen, jeg er NLP Master Coach, og jeg er drevet af at hjælpe mennesker med at udnytte deres fulde mentale kapacitet og have et stærkt og positivt mindset. Så er det blevet tid til endnu et afsnit i Mental Vinders podcast, 1% bedre hver dag. I dag har jeg fået en meget speciel gæst, Juro Vukotic, som jeg har glædet mig rigtig meget til at snakke med, men også få hans syn på at være en mental vinder. Juro har jeg kaldt for en verdensmester i bevidst bevægelse, og trods hans unge alder, født i 1990, har jeg også kaldt ham lidt en verdensmester i livets op- og nedture. Fordi jeg tænker, Juro, din rejse indtil nu i dit unge liv, har i hvert fald budt på lidt af hvert. Oprindeligt er du født i Bosnien, og da du var 3 år gammel, flygtede du og din mor til Danmark, og fandt dig til rette i Danmark, mere eller mindre, det har vi snakket lidt om inden, kommer du måske til at fortælle lidt om, er senere blevet ramt af en kræftsygdom, og har rejst ud i verden, primært til Himalaya og Indien, for at finde sig selv, og du er optaget spiritualitet, og hvad det har at byde på. Mm. Ja. Jeg har glædet mig rigtig meget til at høre, hvad du er optaget af i dit liv, og også den her mission, som du er på med at hjælpe mennesker med at finde dem selv. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge den formulering, men det der med at finde ind til sig selv og finde sine indre ressourcer. Ja. Mm. Så velkommen til. Tak, Bjarne. Ja. Se, det første, jeg har lyst til at spørge dig om, Juro, det er, jamen, hvad er du egentlig optaget af i din dagligdag lige for tiden? Jamen, det er jo at få min virksomhed op at køre. Mm. Jeg har jo for nyligt startet op, og det var lidt en del af det her spirituelle. Jeg kunne mærke, at der var noget, der sagde, du skal begynde at dele det, du kan, Juro. Men så var der lidt angst. Du ved, sådan, hvordan gør man? Starter man selvstændigt op? Skal jeg blive ansat et sted? Ja. Men der var et eller andet, der sagde til mig, at jeg skal starte selvstændigt op, og jeg skal gøre det på min måde og på mine præmisser. Ja. Og så har jeg jo givet mig i kast med det, og jeg må nok sige, at det selvstændige, det er en udfordring i sig selv. Og det er det også herinde. Mm. Så jeg lærer at bruge LinkedIn, det er den måde, vi to kom i kontakt på. Ja. Men også alt det andet, der foregår, når man er selvstændig. Ja. Og din virksomhed kalder du for, eller din hjemmeside hedder? Bevidst bevægelse, så bevidst bevægelse.dk. Ja, og du har nemlig et E med i din adresse, er det ikke rigtigt? Jo. Ja, og det er nemlig åbnet op for. Og jeg skal nok sende et link til den her i teksten, så helt sikkert gå ind og besøge Juros hjemmeside. Så det går tid med nu her. Ja. Og da vi snakkede sammen, og også nu har jeg jo fulgt dig lidt på de sociale medier, og der er i hvert fald en video, som jeg tænkte, hold da op. Nå ja, sådan kan man selvfølgelig også bruge sin have, fordi kan du ikke lige fortælle kort om den her snevejrsvideo, hvor du sidder ude i et par badeshorts, eller hvordan? Jo, ja, det er sjovt, du har set den. Ja, det har jeg. Ja, vi havde jo det her enorme snefald i Danmark, og jeg tror, at den dag, der nåede det jo ned og var minus 15, føltes som minus 15. Ja. Det var i hvert fald rigeligt koldt. Ja. Og der valgte jeg at udfordre min perception af kulde, og perception, det er jo det her med, at nu har jeg jo en kop kaffe her, den har en temperatur, men hvis jeg putter min finger ind i, så siger jeg, au, den er varm. Ja. Men hvis du gør det, så kan det være, at du siger, den er lunken. Så har temperatur, det er relativt i forhold til, hvordan vi perciperer den. Så det jeg valgte at gøre den her dag her, hvor det var ekstremt koldt, det var at sætte mig ud, og så se, om jeg faktisk ville kunne tillade det at være koldt. Simpelthen give mig hen i, okay, det er koldt, men lad os nu ikke reagere for meget på det her. Mm. Og så fokuserede jeg på min vejrtrækning og på at give slip. Og det vi giver slip, lige en hurtig forklaring, så er det faktisk, at vi tillader, at blodet strømmer ud til ekstremiteterne. Men når vi begynder at spænde, fordi det er koldt, så begynder vi at trække blodet væk, og det er der, vi begynder at fryse. Vildt spændende. Ja, og så sad du derude og arbejdede med dig selv. Ja. Og meget fokus på åndedrættet. Mm. Ja.
Og altså, allerede nu har jeg har så mange spørgsmål, jeg har lyst til at stille lige nu her, Jure. Jeg prøver at holde mig lidt til vores agenda, og så ser vi, hvor vi tager det hen. Ja. Men vi skal tilbage til åndedrættet. Mm. For jeg tænker, der ligger noget der, som er undervurderet hos mange mennesker. Og selvfølgelig er der nogle af jer derude, som også er optaget af åndedrættet, og ved, hvor vigtigt det er at pleje det. Mm. Så der, hvor du er lige nu, Jure, i livet, hvis du sådan kigger tilbage, og i vores snak her, som jeg sagde her i indledningen, jamen, så har der bare været nogle skelsættende oplevelser i dit liv. Altså det her med at skulle forlade sit eget land, og blive ramt af kræft, og omkring noget uddannelse, og så finde ud af, er det mig eller ikke mig. Mm. Mm. Hvad er du så egentlig mest stolt over at have udrettet i dit liv, der hvor du er lige nu? Altid at tro på det. Jeg synes, for at starte, så kom jeg jo fra krig af, ikke? Og så havde en forholdsvis problematisk opvækst, hvad der nu følger, som det at opvokse i en flygtningelejr, men også alle de andre ting med en mor, der er stresset og skulle arbejde ligesom for at forsørge og få en husstand op at køre. Ja. Men da jeg blev syg med kræft, der var 23, der var jeg ved at miste den her gejst eller den her gnist, som gør, at man giver op. Og der lige pludselig så begyndte jeg at kunne mærke det, min bedstemor havde altid fortalt mig. Hun sagde, tro på det, Joro. Ja. Og så kan man spørge sig, hvad skal man tro på? Skal man tro på Gud? Skal man tro på energier? Man kan også bare tro på sig selv. Ja. Og det gør en enorm forskel. Og det har holdt mig kørende, og det har jo fået mig til at sidde her sammen med dig i dag. Ja. Fordi at man skal også tro på sig selv i det selvstændige. Altså det kan jeg godt mærke. Ja. Ja. Så den her evne til at tænke, måske også føle, mærke, tro på det, tro på mig selv, tro på, at jeg kan. Ja. Stærkt. Og ret simpelt, egentlig. fordi jeg kan da i hvert fald, sådan, hvis jeg skal dele lidt af mig selv med dig, at jeg kan have den der tvivl, som sidder på min skulder som en eller anden abe, eller du kan ikke klare det, eller det går galt, eller nej, det kan ikke betale sig at prøve eller forsøge. Og har du oplevet det, og hvordan har du så vendt det eller overvundet det? Ja, altså der har jeg jo lært noget af yogaen, som kommer med et bud på det her, og det er, vi oplever jo, at vi er vores tanker, men vores tanker er en del af os. Mm. Det betyder, at hvorfor er det, at jeg tænker, det kan jeg ikke, og det går ikke, og jeg er ikke god nok? Når de her tanker faktisk går ned og skaber følelser, og de her følelser så faktisk har en fysisk effekt, såsom at vi får ondt i skuldrene, eller vi begynder at få nogle spændingshovedpiner og sådan noget. Så det, jeg har lært fra yogaen, det er faktisk at kunne identificere, hvornår jeg har tanker, der ikke er frugtbare. Mm. Og når jeg er i stand til at identificere, ej, jeg skal møde Bjarne, og det kommer der ikke til at gå, jamen, der ved jeg, at det er en tanke, og når jeg kan identificere den, så vender jeg den. Det er da bare en tanke, altså hvem ved, hvordan det skal være? Og hjælper den mig, eller hjælper den mig ikke? Hvis den ikke hjælper mig, så begynder jeg at fjerne de her tanker. Det er der forskellige teknikker til, at man kan bruge. Ja. Ja. Det kan jeg ikke genkende sig, at tanken også har hørt andre fortælle omkring det her med, jamen, når du formår at tage afstand fra tanken, eller... Jeg tror også, du brugte et billede med det her med, at det er en tanke, og så er der noget med en bro med følelser. Mm. Og man ikke skal ud på broen, eller hvordan? Ja, altså dine tanker fremkalder jo følelser. Mm. Hvis vi hele tiden gentager, jeg er ikke god nok, jeg er ikke god nok, jeg er ikke god nok, så vil du også mærke de her følelser her i din krop. Ja. Så for mig er kroppen, følelserne og sindet, det er forbundet. Altså, der er ikke nogen særskilt ting her. Nej. Og derfor så er det utrolig vigtigt, hvad er det, jeg beskæftiger mit sind med? Mm. Vi i den vestlige verden har vi jo meget fokus på sundhed. Ja. Så vi siger, at jeg putter det her ind i munden, og derfor så bliver min krop enten sund, rask eller noget andet. Ja. Men hvad putter jeg ind i mit sind af tanker? Mm. Og det er jo ligesom en båndoptager, der kan køre. Og det kræver, at man simpelthen bliver god nok til at identificere, hvornår skal jeg cutte den, ja. Og så begynder at spole den anden vej positiv. Du kan godt. Ja. Det kan lade sig gøre. Ja. Det skal nok gå.
Og så langsomt, så vil man jo bevæge sig derhen af. Hvor man gerne vil hen, sandsynligvis også. Ja. Ja. Og nu er det jo en podcast, også en videopodcast, men til de her lytterne, der ikke kan se, som jeg kan se, så lægger jeg jo mærke til, at Juro tager hånden op, når du snakker sent op til din hjerne eller dit hoved. Så der er nogle tanker, som opstår i vores hoved. Ja, lige nøjagtigt. Så for nogle mennesker, så sindet er en ting, hvor der også er noget spirituelt og åndeligt, og for andre mennesker er det måske hjernen eller den rationelle fornuft, eller hvordan ser du på det? Mm. Ja, jeg bliver nødt til at komme med en lidt filosofisk forklaring her. Ja. Det er, at vi kan jo godt være sindet. Vi kan jo godt være determineret. Det betyder, jeg kan ikke lade være med at have de her tanker, men jeg kan ikke stoppe med det her. Mm. Og hvis det er det ordsprog, du bruger, så er det den realitet, du har. Ja. Vi bliver nødt til at forstå, ligesom at jeg skal træne min motorik i sport, eller jeg skal træne mig selv i matematik, så skal vi også her i den her lidt moderne verden forstå, at man skal faktisk begynde at træne sindet. Sindet kan være vores ven, det kan også være vores fjende. Ja. Så der er noget, der skal trænes her, ja. Og det er måske noget, som vi i den vestlige verden ikke har haft så meget fokus på. Det er der meget fokus på nede i de østlige lande, såsom Indien. Ja. Og det har jeg 27 spørgsmål. Jeg ved ikke, du kan se det på mig. Jamen, det vil jeg gerne vide noget mere om. Det kunne være interessant at høre. Mm-hmm. Hvis vi nu tager det over til den her kontekst med at være en mental vinder, som, mm-hmm. som jeg interviewer en del af mine gæster omkring. Og, sådan noget. Og det var også derfor, jeg tænkte, nej, det var helt vildt spændende at få dit bud på, hvis du skal definere en mental vinder. Og du har allerede sagt et godt eksempel på dig selv. Jamen, det er i hvert fald at tro på mig selv, fordi jeg har overvundet en række af de udfordringer, du indtil nu har oplevet i dit liv. Mm-hmm. Så hvad er en mental vinder for dig, hvis du skulle sige det med dine ord? Ja, jeg tror, at... Nej, jeg ved, at en mental vinder, det er en, som ser, at nederlag ikke er at tabe. Fordi hvis vi identificerer os med, jeg faldt på det her trin, jamen så er det, at du begynder at skabe modstand fra at prøve igen. Men hvis vi anser, at jeg faldt på det her trin, men nu kender jeg højden på det, ja. Så næste gang du prøver, så er det selvfølgelig nemmere. Så kan det godt være, at du nogle steder i dit liv har nemmere ved nogle trapper, og jeg i mit liv har lidt nemmere ved nogle trapper. Ja. Men når jeg taber, så rejser jeg mig altid op og prøver igen. Fedt. Så for mig, der ved jeg ikke, om der... En taber, det er vel en, der identificerer sig som en taber. Mm. Og en vinder, det er en, der identificerer sig som en vinder. Ja. Og der er mange, også jeg er selv sådan opmærksom på, det her med at kalde nogen for en mental vinder, så må det også være en mental taber. Og der er en række, og jeg har også stillet modstand imod at sige, at du er en mental taber, men måske mere, at vi har et mindset eller en adfærd, som vi kan sige, jamen der kommer du ikke derhen, hvor du gerne vil. Altså, måske taber du så i forhold til det mål, som du har sat dig. Mm-hmm. Mm. Så det er rigtig meget med det, jeg tænker, og sammenspil mellem mine tanker eller sindet og kroppen, som er uløseligt forbundet, fornemmer jeg. Mm. Ja. Mm. Fantastisk. Hvordan har det været for dig, Juro, fordi nu den her... Altså, jeg kan jo ikke sætte mig ind i at være flygtning. Jeg har interviewet en, som har flygtet fra Cuba til Peru, hvor jeg sådan spurgte, jamen, har der været nogle bestemte episoder i dit liv, som har gjort dig mentalt stærk? Og så sagde han, jamen, da jeg måtte flygte som teenager fra mit fødeland til Peru, det var i hvert fald noget, der gjorde ham stærk. Hvordan har det været for dig? Har du altid været mentalt stærk, eller har der været nogle oplevelser, som har styrket dig og modnet dig? Mm, der tror jeg, at det handler om at være ærlig, ikke også? Altså, jeg arbejder jo selv med nogle af de her ting, men jeg må da sige, at det var ikke altid sådan her. Nej. Jeg vil næsten påstå det modsatte. Jeg har tit identificeret mig som en, lad os kalde det, mental tabermentalitet, omkring at, det kan jeg ikke godt. Jeg kan ikke klare det her, det er jeg ikke god nok til, og derfor ansøger jeg ikke det her. Og det er jo et mindset, som er kommet af den her svære opvækst og manglende indflydelse fra mennesker, som måske har kunne forstå det her system lidt bedre, end min familie har kunnet. Ja. Og vil
hvilket system tænker du på, når du... Jamen, jeg tænker da, altså sådan, min mor, hun sagde altid, det handler om at tjene penge. Arbejde, arbejde, arbejde. Ja. Men hun arbejdede så meget, at hun knækkede af det. Mm. Og for mig, der var, jeg tror, det var omkring 18 år, og min mor, hun blev alvorligt syg. Ja. Der identificerede jeg, at det må handle om glæde. Altså, det må handle om at være glad. Ja. Og så kan det så godt være, at du lever af 10.000 eller 30.000, men det må vel være succes. Mm. Så længe man kan få brød på bordet. Og der begyndte jeg også at kunne identificere, hold det op, jeg tænker negativt. Men det gør jeg stadigvæk i dag, Bjarne. Okay. Ja, det gør jeg da stadigvæk lidt i dag. Mm. Altså, ja. det vil der også være, ikke at sige en sandhed, men jeg er bare i stand til at lægge mærke til, hvornår det sker, i stedet for at være de tanker, ja. Og så retter jeg dem på plads, og så siger, ja. Det hjælper mig da ikke noget. Ja. Gode tanker. Og især den her med, hvis vi kigger på, der er jo mange stressede mennesker i verden, og måske flere i den vestlige verden, den østlige verden, det kan være, du ved dem, det tror jeg. Og hvor netop den her med, jamen, hvad er det, der er din mission? Jamen, det handler om at tjene penge, kontra det handler om at opleve glæde, eller at have glæden i sit liv. Og det synes jeg da i den grad er lidt tankevækkende også. Ja, det får i hvert fald mig til at sige, at det kunne godt være, at jeg lige skulle tage et pitstop og sige, hvor meget er det egentlig det der med at tjene pengene? Og så måske også, hvorfor er de vigtige kontra glæden? Ja, det synes jeg er godt. Ja, jeg tror jo, igen, der kommer tro ind i billedet. Mm. Jeg tror jo, at i det, at vi går efter kærligheden, og der hentyder jeg til den kærlighed, der er over for sig selv, ja. Men også sin familie, men også sine omgivelser, men også sit liv, ja. At det er jo en økonomi i sig selv. Og ud fra det, når man følger hjertets gang, du er jo også, altså du har jo også gået med dit hjerte med det, du laver. Jeg prøver også på det. Ja. Så tror jeg på, at kærlighed betaler sig. Ja. Jeg snakkede med en kvinde, det er 14 dage siden, hvor jeg spurgte hende omkring det her med at være en mental vinder, og hun har så levet længere tid end også, jeg tror hun er i 70'erne. Hvor det, som hun var optaget af, det var det her med, jamen det, du giver ud, er også det, du får tilbage. Mm. Og det kommer i hvert fald til at tænke på det her med kærligheden. Hvis jeg giver kærlighed ud, er der for mine medmennesker og vil hjælpe dem, så får jeg også det igen. Mm. Så får jeg til at tænke på, om jeg kan mærke, når jeg får noget igen, jamen det gør mig i hvert fald glad. Ja. Mm. Ja. Har der været nogle episoder i dit liv? Fordi nu har du har dyrket bodybuilding på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor meget du dyrker der mere. Og jeg er en tynd dreng nu. Og du er en tynd dreng nu, ja. Og det var du også inden du begyndte at dyrke bodybuilding. Ja, det var jeg. Ja. Var der noget, fordi det var noget, det vi snakkede om inden, at der var en eller anden trigger, noget med en biologiteam eller lærer, som satte noget i gang hos dig. Mm. Vil du prøve at dele det med os? Ja, men altså, det, jeg var jo rigtig undervægtig og meget genert dengang jeg var ung. Måske skyldtes det min undervægt, som så var forbundet med de problemer, der var i husstanden med hensyn til mor og så videre. Mm. Og så en gang i biologitimen, der kom vi ind på proteiner. Ja. Og så jeg de her bodybuildere, og der tænkte jeg, hvis jeg kan se sådan der ud, kommer det så ikke til at kunne hjælpe mig lidt på nogen måder i forhold til mig selv, min selvtillid. Ja. Og så sagde jeg til min gode klasselærer, at en dag, der skal jeg nok se sådan her ud. Ja. Og så sagde han til mig, det kommer du aldrig til, for det har du ikke genetikken til. Mm. Og der igen, der kom den her sådan, jamen altså, lad os se. Altså lad mig prøve at give mig et kast med det. Ja. Og det gjorde jeg så. Ja. Og jeg tror, at jeg vendte hovedet på rigtig mange mennesker. Altså jeg var jo i stand til næsten at tage 40 kilo på. Det var da jeg var 16 omkring, da jeg startede med bodybuilding. Men jeg tog 40 kilo på hver på 2 år. Og det var hård træning? Det var utrolig hård træning, og en meget skarpsindig dedikation, som ikke kun involverede træningen, men også mindsetet omkring det. Ja. Jeg lavede dog én fejl, når jeg kigger tilbage, og det var, at jeg forcerede mig selv. Okay. Og forcerer vil altid brænde ud i sidste ende. Hvordan gjorde du det? Kan du ikke prøve at dele det med os? Det med forcering. Jeg tænker, det er nogen, der kan lære noget af.
Ja, jo. Jamen, jeg tror, at hvis jeg skulle lave en analogi, så ville det være, hvis vi har ligesom det her rør her, ja. Så en forcering, det er, at der kommer noget og trykker ned. Vi kan forestille os, at det er en blodår, eller det er en elektrisk ledning, så vil der ikke komme meget. Så er det ingen gennemstrømning? Ja. Den er lukket? Ja, den kvæler lidt. Ja. Så forcering kan man godt gøre i noget tid. Det vil jeg anerkende frugtbar nok. Ja. Problemet er bare, at vi har en tendens til at glemme ting. Jamen, jeg har stress, det forsvinder med tid, det forsvinder med tid, det forsvinder med tid, og det forsvandt med tid ned i din underbevidsthed. Ja. Så du ikke engang kan identificere det længere. Og jeg pressede mig selv så meget på grund af den her vrede, jeg ligesom havde. Jeg skal vise, at jeg godt kan gøre det. Ja. At det nok var med til at have en indflydelse på min kræftsygdom. At jeg fik kræft, ja. Ja. Og det, at du fik kræft, hvilken form for kræft var det, at du fik? Det var testikelkræft. Testikelkræft. Skal lige sige, jeg har en testikel tilbage. Ja. Tjek. Tjek. Ja. Men det er jo flot, at du er kommet igennem det forløb, for der var nogle komplikationer. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Det var en, det er hårdt at snakke om, fordi det er nok det største men, jeg har. Men det var simpelthen, at jeg fangede det i tide. Jeg sad og så det her i fjernsynet, du ved, med husk at tjekke jeres kønsdele for mændene. Ja. Og det valgte jeg jo at gøre. Ja. Og så rigtig nok, så var der sådan et, det lignede det lidt, det de snakkede om, det var hårdt, og der var en knude, og jeg valgte jo at gå til lægen, ja. Men blev sendt hjem. Og så ventede jeg noget tid, og så tog jeg til lægen igen, ja. Og blev sendt hjem. Fordi lægen sagde, at der er ikke noget ja. At være bekymret for? Ja. Okay. Selvom jeg var ret overbevist, ja. Og jeg tror også, jeg sagde til ham, ja. Det står endda i min journal, Gyro siger, at han har kræft. Ja. Men der gik så et år, hvor jeg levede og så den her tumor vokse. Ja. Og det har været det største men, som jeg har kæmpet med. Ja. Det er det, hvorfor bliver jeg ikke hørt? Hvorfor bliver jeg ikke set? Ja. Hvorfor bliver jeg ikke taget alvorligt? Ja. Og det resulterede jo så i stadie 3, metastasis, op igennem maven. Og der er fire stadier, når vi snakker kræftsygdom, hvis jeg er rigtig informeret. Ja. Så det har været alvorligt. Ja. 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 Der var mange bivirkninger. Min øre tog skade af det, mit syn tog skade af det, mit energiniveau tog drastisk skade af det. Ja. Vi kan forestille os som et batteri, hvor meget har man, da mit det var helt andet. Ja. Og det var jo bare for kræften. Så skulle jeg jo pludselig, da det endelig blev taget alvorligt, der er en hel historie bag det. Ja. Så skulle jeg jo igennem noget rigtig hård kemo. Og nogle operationer, ja. Som ligeledes havde men. Det var så grundlaget til, hvorfor jeg blev nødt til at finde en vej, der kunne få mig tilbage igen, tilbage til at leve. Jeg levede. Jeg var jo i live, ja. Men der var ikke meget liv i mig. Nej. Og medicin var yderligere bivirkninger, så det var ikke en vej for mig. Nej. Så sidder jeg jo bare og spørger, hvad gjorde du så? Hvordan fandt du vejen tilbage til det her energifyldte menneske, som sidder her i dag? Ja, jamen, jeg er jo et meget ekstremt menneske, Bjarne. Det er der mange, der siger. Okay. Ja, så det jeg gjorde, det var, da jeg blev færdig med kemoterapien, og de sagde, at du skal have de her kontrolforløb i 5 år. Ja. Og faktisk for den type, jeg har, der er det 10 år. Og da jeg mødte op til det første kontrolforløb, så snakkede han og snakkede, og så lagde jeg en billet på bordet, så sagde jeg, det kan jeg desværre ikke, for jeg tager til Indien. Ja. Og så sagde han, du er blindegal. Ja. Prøv at se dig selv. Altså jeg var skaldet og fuldstændig slap. Ja. Men der var et eller andet, jeg oplevede under den kemoterapi. Der var et øjeblik, hvor der var noget, der vendte sig i mig. Ja. Det var en drivkraft, det var en vilje, som gjorde alt.
Altså jeg begyndte jo at juice frugt hver dag og drikke en masse af de her te, som min bedstefar han var ude og samle i de danske skove. Ja. Men jeg tog til Indien, ja. Ja. Lige efter min kraft. Ja. Og den der, jeg begyndte at drikke juice, og du sagde, at du oplevede noget under kemobehandlingen. Fordi du er et holistisk menneske, et spirituelt menneske, som jeg sagde i starten. Og det her med, at der er mere mellem himmel og jord, er en sætning, der giver mening for dig, at du har delt nogle historier også, hvor det er jo, som vi mennesker er forskellige, at nogle mennesker har oplevet noget, ja, selvfølgelig er der noget spirituelt, der er noget, vi ikke kan forklare. Andre siger, nej, hvis man er meget videnskabeligt baseret til det der, kan du lige dokumentere, hvordan opstår det? Mm-hmm. Mm-hmm. Og der er det jo bare op til hver enkelt menneske at mærke efter indeni. Yeah. Og det var det, du gjorde, at du mærkede efter, og så kunne du mærke, at du skulle til Indien. Ja, men jeg koblede det også sammen. Så jeg tog det spirituelle, ja. og så koblede jeg det sammen med videnskaben. Ja. For jeg kunne jo godt se, at for eksempel i det, da de sagde til mig, at du har 30% chance for overlevelse. Der var ligeglad med de tal. Ja. Jeg sagde, ved du hvad, sæt et 0 bagpå. Ja. Jeg har en indflydelse. Ja. Jeg har en indflydelse. Hvis jeg sover bedre, giver det mig ikke en større chance for at overleve. Mm. Hvis jeg så er mere udhvilet og ikke har så meget stress, gør det så, at jeg måske spiser det rigtige. Hvis jeg omgiver mig med positive, gode mennesker og er i naturen, frem for, du ved, mange af de andre ting, har det så ikke en indflydelse på, hvordan jeg har det selv i den her svære situation? Ja. Fremmer det så ikke min helbredelse? Helingsproces. Ja, ja. Ja. Jeg var jo faktisk meget videnskabelig og troede ikke på noget. Ikke noget større. Nej. Men min kraft og min kemo og det, der skete, og specielt det, jeg oplevede nede i Indien, det fik mig til at forstå, at der er jo noget mere. Det er da det, der gør, at vi mennesker hele tiden bliver ved. Altså, det er jo, om det så er din intelligens, eller om det er din kærlighed. Som kan vokse. Som den. Ja. Lige nu til lytterne, Jure viser fra sit hoved her, at hænderne bare går længere og længere væk fra hinanden, og det samme fra hjertet, at det kan vokse. Det kan blive større. Mm. Fedt. Prøv lige at tage os med til Indien. Hvad er det for nogle ting? Og hvad tager du med hjem derfra? Eller hvad har gjort dig til det menneske, som du er i dag? Og du er jo stadigvæk under udvikling. Ja. Ved jeg jo. Altså, ja. Det er i hvert fald, inden vi snakkede, var der nogle ting, som okay, rimelig cool. Jeg landede jo i Mumbai. Og blev ramt af en brise. Dårlig duft, kan man godt kalde det. Ja. Altså, det er jo et meget ekstremt sted for Mumbai. Ja. Men blev relativt hurtigt samlet op af nogle mennesker, der så mig på gaden. Hey, der er en fremmed, han ligner ikke en, der har det så godt. Du skal jo tænke på, at jeg var lige kommet ud af kemoen. Ja. Og de sagde, har du lyst til at bo her? Og komme op på fødderne igen? Mm. Jeg kunne ikke forstå det. Nej. Jeg var faktisk lidt bange. Ja. For hvorfor var de så kærlige, uden at jeg havde rækket en hånd ud? Ja. Og det var mig, undskyld ordsproget, det var mig den største losing. Altså, der findes faktisk mennesker, som gerne vil dig, uden at du behøver at se noget, for de ser dig. Mm. Og efterhånden, som jeg var i Indien i noget tid, så begyndte jeg jo også at være lidt mere udenfor og kigge rundt. Specielt i slumkvarteret, ja. Der valgte jeg at være rigtig meget. Og jeg kunne forstå, hvordan kunne de her mennesker være så glade. Men de havde ikke noget. Nej. Altså, det kan da godt være, at jeg lige var kommet ud af en kræftsygdom. Men jeg har da stadigvæk mine ben. Der var en pige, der ikke havde nogen ben. Men hun var bare så glad. Og jeg har mødt så mange mennesker, når jeg kiggede dem i øjnene. Der var bare et eller andet i mig, der sagde, det vil jeg gerne have. Ja. Men hvordan får man det, der ikke er materielt? Ja. Og der begyndte min spirituelle rejse, kan man godt sige. Ja. Ja. Og du kom forlod Mumbai og har været, nu siger jeg, oppe i
i Himalayas bjerge og besøgt klostre, eller hvordan? Ja, templer. Templer. Jeg tog til Rishikesh, som er der, hvor yogaen kom fra. Ja. Det vil sige, at det er fødestedet af yoga. Det vidste jeg ikke. Nej. Jeg har jo rejst mange steder hen. Jeg har været på Andamanerne. Det er en lille ø ude i havet. Ja. Jeg har været nede i junglen, og så var jeg så oppe i Himalaya-bjergene. Og der var i Rishikesh, der havde det jo rigtig skidt. Hvis man tænker over alle de bivirkninger, jeg havde, så plus du er i et land, hvor der bare dyttes bip hele tiden, ja. Og der er meget forurenet, meget beskidt, ja. Så sådan en som mig var på det laveste. Mm. Men jeg havde hørt så mange ting om yoga. Det var ikke blevet populært i Danmark endnu, eller i Vesten. Nej. Yoga kan gøre, at du er glad, og yoga kan behandle dine smerter, så at du bedre kan holde dem ud. Yoga forbedrer din søvn. Yoga kan forøge din koncentrationsevne. Bare. For mig med en bodybuilder-baggrund, videnskabeligt baseret, ja. Der var der noget, der sagde, det bliver du nødt til at finde ud af, om det passer. Ja. Og passer det så? Ja, det gør det. Ja, det tænker jeg også. Ja. Ja. Og hvordan bruger du det i arbejdet i bevidst bevægelse? Fordi jeg bliver også lidt fanget af netop ordet bevidst bevægelse, og jeg ved, at yoga er en del af det, og så har du også uddannet som fysiologisk massør, tror jeg er den rigtige titel. Mm. Altså, så du har jo noget viden der. Det her bevidst bevægelse, kan du prøve at sætte nogle ord på det? Jeg er i hvert fald nysgerrig på det. Hvad skal jeg så bevæge mig på en bestemt måde? Ja, eller hvordan? Ja. Hvis jeg skal prøve at gøre det lidt simpelt, så bevidst bevægelse, det er bevægelse af sindet. Igen, vi prøver at ekspandere vores bevidsthed. Ja. Vi prøver at blive lidt mere bevidste omkring, er det rigtigt, at det er mit sind, der styrer mig, og ikke mig, der styrer mit sind? Mm. Bevidst bevægelse er også en følelsesmæssig forståelse. Det er måske noget, vi mænd kan lære rigtig meget af. Ja. Jeg har jo været en af dem, som min kæreste, hun sagde sådan, Juro, med følelser, der er du ikke særlig stærk. Ja. Så der var der noget. Men der er også noget med kroppen. Og i virkeligheden, så er det her med sindet, følelserne og kroppen, det er det samme. Okay. Hvis vi løber en tur, og vi kommer tilbage, så vil vi også opleve, at sindet er meget mere i balance og ro. Ja. Men hvis jeg også mediterer, så vil jeg også opleve, at min krop har det meget bedre. Ja. Det kan også være, at jeg putter noget musik på, som jeg spiller til følelserne. Mm-hmm. Der vil jeg lægge mærke til, at sindet bliver påvirket og kroppen. Så det, jeg har gjort med bevidst bevægelse, det er, at jeg har brugt nogle elementer fra yogaen. Ja. Arbejder stadigvæk med yoga, øvelserne, åndedrættet og meditation. Så har jeg blandet det sammen med kinesisk qigong, ja. Som er nogle bevægelser, der er meget flydende. Ja. Og så spiller jeg det ind på en måde, hvor jeg også bruger fantasien. Fordi det, vi kan forestille os noget, der eksisterer det. Men det kan godt være, det ikke eksisterer. Men det eksisterer i vores sind. Ja. Ja. I hjernen. Ja. Mm. Spændende. Så det er en kombination af flere ting, men som alligevel bliver kogt sammen til et hele, et jeg. Yes, lige præcis. Så når man praktiserer de her forskellige teknikker, der kan man godt nå til et sted, hvor man lige pludselig opdager, min krop, mit sind, mine følelser er mig. Ja. Det er ikke særskilt nu. Du er ikke derovre og tænker, ej, der er en, der kigger på mig. Men så er du derhenne, men det er du jo ikke. Du er jo faktisk lige her. Ja. Og det er nemlig det, der sker. Det er det, yoga betyder faktisk. Yoga betyder union. Ja. Union med hvad? Union med universet, naturen, hvor du befinder dig, men også med dig selv. Ja. Og det er frihed. Fantastisk sted at være. Og det er også noget, man gør at være i nuet. Yes. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Fordi det er i hvert fald en af de ting, som jeg tror også, der er lavet en del forskning på, at jeg hørte et tal med, at det er kun 45% af dagen, at vi er i nuet, eller så er vi meget i fortiden eller i fremtiden. Ja. Mm. Spændende, Juro. Mm. Ja. Kan du ikke til vores lyttere se, hvis du skulle give dem sådan tre gode råd til at være mentalt stærkere eller mere yoga-agtig union, en helhed, hvad vil du så sige til dem, der ser og lytter med her?
kunne give dem tre gode råd til at blive mentalt stærkere, eller være med i balance, eller ja. Hvilke ord du nu bruger? Jeg tror, den første, det vil være at give slip. Mm. Og med at give slip, der mener jeg, at hvis man bærer en byrde, som tynger en, ja. Det hjælper dig. Den er tyngende. Om det er følelse, eller historie, eller fremtid, giv slip. Ja. Og i det, vi giver slip, så føles det meget lettere. Det kan føles, som om vi flyder med floden, i stedet for at svømme imod den. Ja. Så vil jeg sige, accept. Altså acceptere der, hvor du er. Fordi det, vi accepterer, der bliver den modstand, der er, den bliver faktisk ikke så stor igen. Mm. Modstanden er oftest vores sind eller krop, som har sådan en modgang mod det, der spiller på nuværende tidspunkt. Stress er jo som sådan ikke dårligt. Altså, har vi stress? Anerkend, at din krop siger, at du er stresset. Mm. Det er et signal. Reager på det. Ja. Og så... Så giv slip og accept. Mm. Accept. Og den tredje? Ja, og så er den sidste. Og den er til min bedstefar, ja. som døde under coronatiden. Tro. Tro på noget, der er større end dig. Tro på noget, der er bedre end dig. Tro på, det godt kan lade sig gøre. Tro på dig selv. Fordi det giver os noget at gå efter, ja. Som er nogle skridt, vi altid kan blive. Vi kan altid blive bedre til et eller andet. Ja. Vi kan altid lade sig gøre. Og din bedste far sagde noget til dig, Buddy, et eller andet, som jeg ikke helt kan sige på dit sprog. Ja. Hvad er det? Hvad er sproget egentlig? Er det bosnisk? Eller det er serbokroatisk. Serbokroatisk, ja. Ja, ja han, dengang jeg var ung, der snakkede jeg ikke så meget med min bedstefar, fordi det var generationer. Ja. Men han sagde altid, Budijak, Djuro. Budijak, Djuro. Ja. Budijak. Ja. Prøv lige at sige det igen, det lyder så godt. Budijak. Ja. Og under en af mine meditationer, ja. Kan du ikke lige sige, at dem, der ikke kan serbokroatisk, hvad betyder det? Budijak, det betyder være stærk. Være stærk. Ja, simpelthen være vedholden, blive ved, ikke give op. Ja. Undskyld, afbrudt. Nej, det er helt i orden. Ja. Og det blev sagt rigtig meget til mig som ung, hvor jeg havde de her diverse problemer med selvtid og så videre og så videre. Men under en af mine meditationer her for et år siden, og i meditation, der tænker vi jo ikke. Det er jo det modsatte af at tænke. Det er simpelthen at slukke. Der kom det her til mig, Budijak. Ja. Og det havde så stor en indflydelse, at det var det, der gjorde, at jeg startede op selvstændigt. Så der skylder du din bedste far en tak, som han har lovet med dig nu her. Mm. Ja. Spændende. Mm. Så giv slip. Accepter. Og Budijak. Ja. Mm. Stærkt. Ja. Hvis nu, Juro, at du skulle kigge tilbage med den rejse, du har været på i dit liv indtil videre her, og du vil give dit yngre jeg et godt råd. Hvad vil det råd så være, og hvor gammel er du på det tidspunkt? Mm. Sjovt spørgsmål. Mm. Jeg tror, jeg er en 14 år. Ja. Tror jeg vil sige til ham, at du er god nok, som du er. Du er god nok, som du er. Ja, du behøver ikke at prøve. Du skal bare være. Mm. Ja. Du skal bare være dig. Ja. Og være mig, eller dig, eller ja. Det vi egentlig er. Mm. Det er jo guld. Det er jo derfor, vi har de kærester, vi har, og de venner, vi har. Ja. Så uddannelserne, det er jo netop det, at uddanne, men at danne, det kommer af sig selv. Det er din hjerte, det er det, du fødes som. Mm. Jo, han har altid været spirituel. Ja. Jeg har bare ikke tur at sige det. Og det kan være frygt for, hvordan omgivelserne reagerer, eller frygt for, hvordan du selv reagerer på det, hvis du gik ind i det, eller hvad? Ja, omgivelserne. Mm. At sige, at man er spirituel, er oftest forbundet med sådan en form for blind tro, eller religiøsitet. Og noget, som jeg også prædiker rigtig meget, det er at være religiøs. Og der mener jeg ikke religiøs, at du bare accepterer ting, men være religiøs med det, du vil, og på den måde, du gør det.
Fordi i det, du religiøst står op hver morgen, laver 5 minutter åndedrætsøvelser, eller 5 minutters meditation, eller kærlighedsgivende følelser. Bare lige 5 minutter, hvor du prøver at dedikere, nu gør jeg det. Fordi jeg ved, når jeg har gjort det, så er det godt. Ja. Det er religiøsitet for mig. Ikke tro. Du ved, den anden. Ja, super. Og vi skal jo lige have det der åndedræt med. Og nå ja. Vi er ved at nå hen til slutningen af vores spændende snak her, som vi sagtens kunne forlænge. Men hvis du nu skulle, nu nævnte du lige det her med at stå op og måske lave 5 minutters åndedrætstræning eller noget. Hvordan, hvis jeg nu gerne vil i gang, eller nogle af lytterne, eller serien godt kunne tænke, at der er noget med det der åndedræt. Nu er du så nummer 5, der siger, det er vigtigt. Det kunne da godt ske, at jeg skulle til at gøre noget ved det. Mm. Hvad kan du give en enkelt øvelse, der kunne være en god måde at komme i gang? Ja. Mm. Om man sidder i bussen, eller om man sidder på arbejdet, eller man ligger i sengen, så har vi altid det redskab, der hedder vores åndedræt med os. Ja. Og hvis jeg skal give en lille, så kan I lade som om, at det er et spejl. Vores åndedræt reflekterer vores følelsesmæssige tilstand. Det kører jo, mens mig og Bjarne har snakket. Mm-hmm. Der har I alle sammen ikke tænkt på, at I har trukket vejret. Men nu, hvor jeg snakker om det, så begynder I med jeres bevidsthed. Okay, nu, jeg kan godt mærke, nu er jeg rejst ned i mit åndedræt. Og hvis man bliver i den her kontakt, så tager man en stor indhaling. Tillader den at komme ned i maven, og så giver man slip. Og det gør man igen. Så langsomt, så kan man identificere, jeg har lidt spændinger. Det spænder lidt i brystkassen. Eller hvorfor er det, jeg har svært ved at tillade det her åndedræt at fylde mig helt op? Mm. Og med alt, der kræver det øvelse. Så det, man starter ud langsomt, men efter der er gået 2 minutter, der vil du lægge mærke til, at dit sind og dine tanker er begyndt at falde til ro. Måske efter 3 minutter eller 4 minutter, der vil du lægge mærke til dine følelser, den angst, du har, eller din depressive tilstand, den begynder igen at forsvinde lidt. Mm. Plus de kropsspændinger, man har, i det åndedrættet bliver længere og dybere, der begynder man også at give slip i muskulaturen. Så simpelthen bare være bevidst, 5 minutter, luk øjnene, træk vejret. Det er ikke særlig svært, men det er effektivt. Super øvelse. Så kunne der være nogen, der spørger, skal jeg trække vejret gennem næsen eller munden, eller er det ikke så vigtigt? Næsen er det bedste at bruge. Og det er det, fordi at næsen den har lidt mindre huller, og derfor så kan vi faktisk mærke åndedrættet en lille smule bedre, end hvis vi bruger munden. Super. Mm. Og når jeg puster ud, ligegyldigt. Og det er det samme med næsen her. Pust ud. Træk vejret ind gennem næsen og pust ud gennem næsen. Ja, og så det er igen en grundlæggende. I stedet for, at man går voldsomt til det, så er der jo modstand. Jamen, det er jo ikke god nok til. Så starter vi jo langsomt ud. Det er jo derfor, vi laver den her. Ja. Når man så for eksempel har lagt mærke til, at man slapper i sindet, man er til stede i åndedrættet, så kan man lave en inhalering, hvor man siger peace, som betyder fred. Mm. Og det gør jeg på 1, 2, 3, så det hedder peace. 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 Så eksalerer jeg. Release. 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 Så vores inhalering var 3 gange peace. Vores eksalering var 6 gange release. Okay. Og det er fordi, at når vi udånder, så er det faktisk, vi giver slip. Super. Og vores podcast hedder jo 1% bedre hver dag, og så er det jo op til dig at finde ud af, hvor stor skal den der procentmæssige stigning være. Vores erfaring, eller min personlige erfaring, er, at jeg har størst succes med at lave forandringerne i små skridt ad gangen, og jeg hørte Juice i 5 minutter til at starte med, og måske for nogle af jer, det bare at starte med 1 minut, eller 2 minutter, og så se, hvad der sker. Ja, aldrig have modstand. Aldrig have modstand. Altid med tilladelse. Så hvis det er 1 minut, så er det det. Ja. Og hvis det er en dag, du er nået op på 10 minutter, så er det det. Så er det okay. Og jeg hæfter om, hvad du sagde tidligere, at nogen er optaget af, at det gælder om at tjene penge. Og du har fundet frem til, at det gælder om at opleve glæde. Og åndedrættet, det er med til at give større glæde.
Ja, det synes kan jeg. Vi godt drage i den konklusion? Ja, helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Så det gør vi. Juhu, det har været en fornøjelse at have dig med. Tak. Ja. Og hvis man gerne vil i kontakt med dig, så kan man fange dig på LinkedIn. LinkedIn. Facebook. Facebook. Andre steder. Min hjemmeside www.bevidst-bevægelse.dk. .dk. Ja, fantastisk. Ja. Ja, og så skriv endelig, hvis der er nogle spørgsmål til teknikker omkring meditation, åndedræt eller bevægelse, så er I meget velkommen til at skrive. Og så vil jeg også gerne sige tak til dig, Bjarne, for at invitere mig ind her. Jeg skrev jo lidt til dig sådan lidt ud af det blå, og blev imødekommet meget venligt. Så det er jeg meget taknemmelig for. Så det har været fedt. Det har det. Tak for i dag. Vi siger også tak herfra på Mental Vinders vegne. Vi gør det igen på næste tirsdag. Indtil da, have en rigtig god uge, og husk at trække vejret.